Når man sidder og spiller, er det vigtigt med at få masser af koffein ind, så man kan blive ved med at sidde og spille op til 18-20 timer på én gang. Fordi søvn er spiltid. Synes du ikke, at det er et lidt risikabelt karrierevalg, du har valgt? Jeg synes ikke, det er et risikabelt karrierevalg, når man er så god, som jeg er. Og især når man er så venlig over for dyr, som jeg er. Ja! Altså, hvis han er god til det, ellers så er det måske en lidt ustabil karrierevalg. Hej, mit navn er Carlos Akira JJ Thomasen. Når jeg går ud af 9. vil jeg gerne være professionel Hearthstone-spiller.